Jólin udbrødte. Hvad skal vi gøre? Jeg har en løsning på din problemet. Dette en juleindpakningspapir. Det til alles verdens fader og mega godt for indpakning. Wow, tak. Det meget bedre. Nu vil jeg give min ven en gave. Hej. Værsgo. Wow, tak. Hvad er det? Det en juleindpakningspapir og til alles verdens fader. Der du på, lad den ikke gå i stå. Hvis vi tager chancen, og hvis